Hej, det er Jesper Bergstrøm. Jeg vil give dig en lille tip til, hvad du kan gøre for at få andre mennesker til at sige ja til det, du har, eller det, du gerne vil påvirke dem med, eller det, du gerne vil overbevise dem om, eller det kan være dine produkter for eksempel, det kan være dine ydelser eller services. Og det her, det kan du bruge i dit privatliv, du kan også bruge det på dit arbejde. For nogle år tilbage, der var jeg i Arizona og blev trænet og uddannet af en amerikansk professor, der hedder Robert Cialdini. Og Robert Cialdini, han er sådan kendt for at være en af de allermest indflydelsesrige professorer i verden inden for det, der hedder The Science of Persuasion, altså overbevisningspsykologi. Og jeg kan huske, at da jeg var derovre, der lærte han mig og de andre elever en masse forskellige principper til, hvad man kan gøre for at få mennesker til at sige ja i sin hverdag. Så hvis du arbejder med ledelse, hvis du arbejder med salg, eller hvis du bare gerne vil overbevise andre mennesker om, at de skal lytte til dig eller sige ja til dig, så hør godt med her. Et af de principper, han har fundet frem til for mennesker til at sige ja, det hedder The Reciprocity Principle. Altså reciprocity på dansk vil betyde noget som gensidighed eller give tilbage. Så eksempelvis vi mennesker, vi har en tendens til at give noget tilbage til mennesker, der har givet os noget. Så hvis jeg inviterer dig til min fødselsdag, så er der også en sandsynlighed for, at du inviterer mig til din fødselsdag. Og derfor er det vigtigt at tænke på det her princip, når du skal overbevise folk. For eksempel lavede han nogle interessante undersøgelser og eksperimenter på restauranter, hvor han gjorde det, at han fik tjeneren til, når de for eksempel skulle gå over og kunden var, eller gæsten var færdig med at spise, så gik de over ligesom at skulle lægge en regning. Og så gjorde de det, at de lagde en regning, og så lagde de sådan en lille bitte karamel. Og bare de lagde den der lille bitte karamel, så viste det sig faktisk, at de fik 3% mere i drikkepenge i forhold til, hvis de ikke lagde karamel. Så altså en karamel gav 3% mere i drikkepenge. Så prøver de at lave en andet eksperiment på en anden gruppe. Så gør de det, at de går over og lægger regning, og så lægger de 2 karameller. Og når de har langt de her 2 karameller, så sker der altså det, at drikkepengene stiger til 14%. 14%. Det er altså noget af en stigning, bare for at lægge 1 karamel til 2 karameller. Så gør de noget helt tredje. De tager en tredje gruppe og laver et tredje eksperiment. Så går de over, og tjeneren lægger den her ene karamel til den med en regning. Og så går de derfra, lige et par skridt, så går de tilbage igen til tjeneren, og så siger tjeneren, fordi I har været så søde i aften, så får I lige 1 karamel mere. Og så lægger de karamellen, og så går de. Og så steg drikkepengene til 23%. Så altså, det handler meget om, hvordan du påvirker folk. Hvordan du for eksempel er sammen med dem, når du er sammen med dem. Hvad du skal sige eller gøre på et kundemøde for eksempel. Så det vil altså sige, at bare det ved, at folk føler sig en lille smule specielle, hvor de lægger først 1 karamel, går de derfra og lægger 1 karamel mere og siger, I får den her, fordi I har været ekstra søde, så steg konverteringen altså at drikkepenge til 23%, hvilket er fuldstændig voldsomt. Så tænk på altid, når du er sammen med mennesker, så sørg for at give mennesker noget, kunderne noget, kollegaerne og medarbejderne, give noget og give det først, så det er noget af det første, man giver dem. Et eller andet, det kan være din tid, det kan være rådgivning, det kan være, hvis du har en lille gave til dem, whatever, brug din fantasi. Og toeren, sørg for, at det her, du giver dem, det skal være personligt, det skal være noget, der passer til dem på en eller anden måde. Og træeren sørger for, at når du giver dem noget, så skal det være uventet. Så altså, det her, det er The Principles of Persuasion, bare et af dem. Der er masser af flere, der kommer. Så brug det. Det virker. Vi ses. Hej.